Halløj, og velkommen til. Level 99 mangler lige omkring 5.000 XP. Og jeg har daily quests. Så det betyder, at jeg skal klare en af dem her, og så er jeg simpelthen i level 100, og så får jeg Mr. Rick Sanchez, som stadig er en serie, jeg kan se. Den hedder Rick and Morty selvfølgelig. Men altså, han er vel okay, I guess. Jeg er ikke fan af de der skins, der har den der outline, ligesom det sådan tegneserie noget, ligesom de der anime-tøser og sådan ting. Det, jeg gad, altså, ja, det kan godt være en style, hvor han er mere Fortnite-agtig, men det kan være, der kommer det. I don't know, hedder det. Men ja, vi mangler som sagt meget lidt. Så det tænker jeg, det skal vi nok nå i dag. Og så er vi ellers bare i tier 100. Level 100 hedder det nu. Ja, lad os komme i gang. Jeg kommer i level 100 i dag nu. Nej. Jo, jeg gør. No. Jo, prøv at se, jeg er 99, jeg mangler... Yep, but you will not. Jo. Du blev lige outbuildet. Ja, jeg har ikke nogen match, så jeg kan ikke build igen. Get outbuildet. Jamen, sådan er. Eller sådan er du. Ja, bliver... Når skal du de der kaninører af? Men det skal jeg jo så nok efter det her game, når vi har fået 5.000 XP. Så jeg skal en af tre ting nu. Jeg skal enten... Udlægge structures ved steel farm, som er der. Altså skal jeg carry and drop. UFO'en er snart væk. UFO'en. Nå for søren. Det er da rigtigt. Så skal jeg bringe en car herned. Som hedder en bil. Lad os lige lade en dirty, så ja. Jeg satte en zipline, så man kan komme ned herop. Man kan bare ikke sætte sig fast på den, men man kan godt trykke E og få det der. Sådan så man ikke tager fall damage. Kæft, det er smart. Det er nære, er det? Jo. Han bygger bare sjovt. Fancy Pumpkin 87. Nej, nu laver den det der igen, men jeg ikke har noget guld. Why you do this? MCA. Hvad skal det? Jeg slikker... Nej, okay. Ikke lige nakke ham. Jeg nakker ham. Jeg skal... Og så... Sådan der. Skal lige... Så nu er jeg level 100. Let's go. Efter lige en railgun. Det er første gang, jeg har gjort det. Hvad mener du? Spil. Hvad så? Jeg kaster en nanonite. Den har jeg lige brugt til at upgrade. Så er jeg sikker, man. Tror du godt, vent. Tror du godt, at det... Han er ikke så meget liv. Han havde en shotgun til dig, en grå tag. Hvem? Ham her, den anden. Nå, men jeg fandt ham her, han havde meget bedre. Nå, okay. Han havde en blå pump og en pine. Ah. Vent, han havde en mange matching. Nej, det var nok. Det er sjældent, de har det. Pyni, kanin. Du er min, ja, din kanin. Han er du. Han er 30 HP. Jeg forvirrer ham lige herovre. Gør det. Jeg forvirrer mig selv. Hvad gør det her, mand? Nå, en skar, den tager jeg i stedet for min SMG, jeg ikke har brugt. Der er to her. Okay. Oh, ja, det... Wow. The fuck are you? Jeg mister lige et åbent skud. Okay, never mind. Han er nok min. Pickaxe! Nå. Jeg var ikke sikker på at røge igennem bygningen. Der. Det er en gang i træk, hvor det er sådan en mærkelig game til start med. Det er lidt spøjs. Equip. Endelig memes in chat. Nej, du skal ikke spille med Rik. Men jeg skulle lige unlock ham, jeg er kommet ned 100. Ja, og hvad så? Derfor behøver du ikke at spille med ham jo. Jo. Jeg kan også lade den her. Ja, den er bare muted ved mig, den her. Den har, altså, du kan høre musik, det kan jeg ikke. Nej, for jeg tager videre spillet, så jeg kan ikke høre det. Ah. Og jeg har ikke lyst til at høre det. Hvorfor? Han burde ikke engang være i spillet. Han ligner ikke en, der hører til her. Nej, det gør han ikke. Nej. Skal vi lige fejre i salen, så jeg? Hvad det der var på det gamle map? Åh, på det der Borderline. Ja, Borderline. Ja. Borderlands er det, det hedder. Det var også det voldsomt sted, man bare lige kunne lande, og så fuld skjold, lige sådan, når man lander. Hvad siger du? Jeg siger, det var et voldsomt sted, og man bare kunne lande med fuld skjold. Men så igen, det var i Samsung, hvor der var Brute, så OP var det nok heller ikke. Nej, nok fanden. Skal du lige tur på månen, Nuffy? Lol. XD. Det er samme joke, den laver sidst til min far.
Den synes han ikke, det er særlig sjov. Er det fordi, du har månen, spørger du ham så også? Nej, det er mere omvendt. Det er en hold i bare til en kub. Men det kan godt være. Hvis du er en ved det huset. Jeg kan ikke se kub. Nej, det kan jeg heller ikke. Hey, jeg har mine mønter tilbage, som hedder ikke mønter, men bars. Kub! Men den sidste kub. Kub! Kub. Jeg laver næsten sådan en enis. Lidt skæv en. Nice. Jeg er bedst lige nu. Hvordan? Hvad gør du på mit hold? Der er ild! Kom her! Ild? Der er sgu da ikke ild nogen steder. Er du blind? Are you fucking blind? Are you fucking blind? Nå, jeg troede, du ville stå på det, brændte. Are you fucking blind? Jeg kan sgu da godt se det der nu jo, men jeg troede, det var der, hvor det var, at vi stod jo. Hvem er nu jo? Nu jo. Så det synes du... Nå, wait, what? Og det er fordi, jeg står på jorden. Ah, okay. Are you dumb, stupid or dumb? Oh shit, wait, towards my, what? Are you dumb, stupid or dumb, Nufi? Okay, det jeg kunne ikke høre dem herinde jo. De var jo i det hus, som jeg var i. Til at starte med. Prøv at sige som et vilde, som et vilde munkedyr. En munkedyr? Hvorfor er den ikke lige stopper den her nu? Hvordan siger den munkedyr? Jamen det er et dyr, jeg lige har fundet på, så du skal finde ud af, hvordan den siger. Altså... Jungledyret siger wulle wulle wap wap. Så det, jeg tænker, det er vel noget i den duer. Det var munkedyret hugo, jeg sidder her. Så du tænker, at et munkedyr er bare ligesom... Basic bitch. Yeah. Jeg synes, den skal sige. Ja. Så... Alle sammen derude, skriv i kommentaren, hvordan I synes, de her skal lyde. Det bliver rigtig nederen. WRXZQ. Ja. Og så husk at skrive tillykke med fødselsdagen til Pille. Ja, ikke fødselsdag. Tillykke med de, hvad er det, 14 år? Ja, okay. Og min mentale fødselsdag. Jeg tror, det var sådan en rigtig fødselsdag. Var det Xiaomi, der sagde det? Nå ja, det er rigtigt. Der er nogen her med mig. Wow, det var ikke engang gået op for... Okay. Men hvis du er ved dig, så er du bedre. Sonny, hvad laver du? Hun slår mig! Vent, det er her, man kan købe den. Men der var en, jeg shadowboxede her. Hvor blev han af? Var det ikke ham der? Nej. Var det ham? Nej, han er her. Hvad kan jeg med ham? Nå, han healer os jo. Healer han også? Han healer. Healer han også mig nu, hvis du shadowboxer? Tror jeg. Sådan lige der splash. Kom så, mate. Ja. Det går lidt tid igen. What the fight. Nice. 8. Let's go. Du er vores base, så det er godt, du lige stepper op. Jeg er den base. Hvorfor kan man bygge en væg her, men når det er sådan nogle halvmure, så kan man ikke bygge? What? Det giver jo ingen mening. Altså, hvor... Hvis man laver en dør i den? Dorception. Hvorfor kan man det? Oh my god, det er selvfølgelig ikke ingen mening. 94 på den ene. Nok. Der er ramt. Crack. Der er ramt, kønne. Okay. Okay, jeg kunne ikke se ham. Han død. Oh shit, Rick! Jeg troede, det var dig! Nope. Jeg ramte ingenting der. Ja, du skal ikke have Rick skin. jo. Nej. You're back to low. Han er hvid. Ramt. Han er nok. Oh shit! Hvem er du? Og hvad laver du i min garage, hva? Ram ham! Yes, sys! Oh my god, det er ah, det... Hvor det godt kalder mig. Ja. Og det kom bare fra hjertet. Ram ham! Ram ham! Holy shit, man. Ej, det er det bedste kort at lave. Ligesom hvis man spiller fodbold, og sådan, hvis der egentlig lige har brændt.
Skor nu! Bare skor! Skor nu lige! Hold da, mega. Der er nogen sådan en laser. Hvor fuck er der? Jeg var ikke kun i boksen sammen med ham. Hvad er han holdt også? Jeg tror, han er englænder, ham der. Han er... Stadig var pizza, han laver bare ved med at skyde mig i hovedet. Han er... Han er virkelig glad. Giv mad. Ja... Nej, du er mad. Nej, ja. Jo, du står med pizza. Pizza er mad. Nå, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ring it! Sæt ild til lurtet. Lurtet. Spurt spis lurt. Fucking hell. Han har mange mats og liv. Hvor mange nades havde du? Havde du 6? Ja. Okay, du er død. Ah nej, believe. Oh fuck. Jeg er ikke mats. Om den ramte. Ja, om den anden er til gengæld ikke noget HV, men det har han nu. Jeg får en medkatør her, ja. Hvor vil du lande køen? Godt. Du er så ubeslutsom. Okay, fair nok. Grønne pingvin, du er fin. Ja. Tak. Jeg strækker mig. Ja, okay. Oh. You knocked? You did. Grønne, jeg knockede dem. Ej, det gør du ikke. Hvordan kan jeg også have den der? Er der tre floppers? Det er måske ikke dumt at have med, faktisk. Åh, oh, han er inde i mit box! Fuck, Maniac. Hey. Thank you, Mr. Kønner. No problem. Er der kommet sådan noget graffiti herovre med Mr. LeBron James? LeBron? LeBron James. Altså, jeg rammer godt nok ikke meget. Det... Og nu er fjernet smutter. Så nu prøver vi lige det her Rags to Riches, fordi det er solo. Og... Ja, det... Ja, men jeg tror, det er fordi, jeg sidder og har spillet meget Minecraft på det seneste. Jeg har ikke rigtig spillet så meget Fortnite, at ja, mit aim, det fungerer bare ikke. Ja, nu prøver vi lige det her, så se om det kan gå lidt bedre. Det håber vi. Det er spændende, om jeg kan finde shotguns i det her. For det var da godt nok et generelt problem i dag. Der var kæmpe mangel på shotguns. Det er ikke så fedt. Nå, men jeg tænker, vi bare hot... Det er faktisk... Hvorfor det ikke, hvorfor jeg gjorde det her? Det er et dumt sted at hotdrop. Hvor opgrader det, min SMG? Hvorfor gør den det? Hvorfor skyder den ikke? Hvorfor skyder den ikke? Bare på min pickaxe. Nej, what? Ved du what? Jeg trykkede og trykkede, der skete ingenting. Var jeg på et forkert slot? Jeg har min sokker i hånden. Jeg trykker og trykker og trykker. Der skete ingen skid. What? Okay. Jeg har ingen idé om, hvorfor den gør det. Det gør sådan, at den bare skød, og den ikke sagde nogen lyd, eller kom nogen... Shooting skid... Altså, de kunne skyde mig, da shotgun. Og sådan ting. Det kunne, så, og det kunne jeg jo ikke, kan man sige. Skip. Ja, det er fint. Skip. What? Det forstår jeg ikke. Okay, what? Han er egentlig også høj i forhold... Jeg synes nok, det føles lidt mærkeligt at spille med ham. Han er næsten helt hovedet højere end... What? Er det alle? Det er det jo. What the f... Okay. Holy shit. Så derfor han følte sig kluntet. Han er jo grande. Eller han er i hvert fald høj. Jeg synes, jeg har rigtig meget held med mig i det her spil. Det er helt vildt. Cool. Så er der en bil, jeg lige kan tage. Det var nok et nej. Den her måske. Jeg var ikke på min AR. Okay, altså hvad fanden? Er der flere nu? Ej, det er ikke min dag i dag. Nå, du har ikke ham, der nakker mig. Okay, du har ham der. Men skar ham pinde. Shit. jeg føler mig uheldig i det her spil. Holy shit. Hun har for meget liv.
ikke køn, de ting, jeg foretager mig. Holy shit. Nej, så ramte 34 kun. I dag, det er simpelthen bare ikke min dag. Selv når jeg får lov, jeg kan bare ikke ramme. Altså, det kan jeg ikke. Men jeg tror virkelig, fordi jeg spiller så meget Minecraft på det eneste, at min Fortnite-skill, som faktisk aldrig har været eksisterende i overhovedet, de er der simpelthen ikke. Så det må blive en anden dag. Jeg har hørt, at i morgen fra når jeg laver det her eller video, så skulle der komme et eller andet nyt item. Jeg ved ikke, om det kommer i morgen, eller om det kommer dagen efter. Men der skal komme sådan en ting, man kan sådan svæve med. Eller sådan noget. Jeg læser på Twitter. Jeg ved ikke, om det passer. Altså, den har været lige længe, så den skulle komme på et andet tidspunkt. Men om den kommer nu her, det ved jeg ikke. Jeg håber lidt. Det kunne være meget sjovt. Ja, det er nok også sidste gang nogensinde, jeg bruger Rick. Jeg synes, jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, han var så kluntet at spille med. Det tænker jeg, har hele tiden tænkt, også når jeg spiller mod ham. Og det er simpelthen bare, fordi han er så høj. Altså, det er ligesom en normal karakter. Han stopper. Ikke her, måske. Men hvis du ser ham her. Hans max, den går lige til over mit navn. Og han hovedet starter. Og hovedet slutter med det der. Nu tager en helt normal menneske, som min her, for eksempel. Ja. Er alligevel en chat, og det er helt det hovedet. Altså, det er jo ikke sådan, at... Hvordan fungerer det med hitboxes? Det ved jeg ikke engang. Det kan være, nogen af jer, der ved det. Fordi jeg tænker, hvis man har et skin som... hvad kunne det være? Der er mange, der spurgte efter mine skins. Lige hurtigt. Så må I selv stoppe. Men et skin som... nu kører jeg lige hurtigt færdigt. Bare lige sådan, så er det gjort. Så må folk selv tage det i slow, hvis de vil se, hvad jeg har. For jeg gider ikke sidde og... Ja, sådan der. Jeg har mange. Han går jo højere op. Men hovedet på ham er vel her. Hvor ansigtet er. Det er vel der headshotten. Hvis man skal ramme headshot på ham. Rammer her, så rammer man vel igennem ham. Men hvordan fungerer det med Rick? Fordi hans hoved er højere op end det normale ansigt er. Er det ikke? Jo, det er så. Hvis du rammer ham i panden. Det burde jeg også til som headshot. Ej, no. Det er også lige meget. Ja, jeg kommer ikke til at bruge dem, så jeg skal ikke tænke over det. Udover hvis jeg skal huske hovedet på andre selvfølgelig. Det må jeg lige undersøge. Ja, men... Altså, det var ikke den mest action-packed high-kill-game-video, fordi... Ja, som sagt... Min reflekser er det bare ikke lige nu. Hvad er det bedre at løbe i ugen, det må jeg håbe på. Men hvis du kunne lide videoen alligevel, smid meget gerne et like og abonner på kanalen. Og så må jeg også lige skrive, hvad tier I egentlig er i. Jeg kan godt tænke mig at vide det, fordi jeg er gået lidt efter at komme i tier i den her sæson, men ikke så meget som jeg plejer. Og jeg er alligevel i 101. Og jeg har ikke købt nogen tier, så jeg har købt den der starter-pack. Eller man kan kalde det, hvor man starter med 25 tiers eller noget. Jeg ved, der er mange, der har købt den. Men det har jeg altså ikke. Vi har begyndt at få dem her. De koster sådan en chat. 20. Nok den første, jeg går efter. Tænker jeg. Så kommer de her. Men man kan se dem alle sammen nu, faktisk. Okay, fedt nok. Og hun er faktisk okay nice i det der. Jamen, der er mig ligeglad med. Ligeglad. Også lidt ligeglad. Også ret ligeglad. Sammen her. Nu måske okay, men det er mest bare den her, jeg godt kan lide. Og så er den i regnbue, så kan vi lige se dem alle sammen her. Ja, hun er faktisk okay fed. Hende kan jeg altså godt lide, hende er Sunny der. Hun er ikke så stor. Måske derfor. Nå, men ja. Hvis du kunne lide, som sagt, smid mig gerne like og abonner på kanalen. Og så må have en rigtig god dag. Hej!